Mit navn er Milo, det er Furkan og det er Røjs. Vi står bag siden, Facebook-siden Det er bare Ibe. Vi startede Facebook-siden oprindeligt for netop at kunne sætte fokus på forskelligheder, og at det er ok. Vi er internettets Batman. Hvis der er nogen, der laver noget Ibe, så bliver de straffet. Det er fucking dårligt. Ibe er en typisk en sjov hverdagssituation. Ibe betyder, der er noget, der er flovt, pinligt, skamfuldt. Det skal være sjovt, for ellers hænger folk ikke fast. Og så skal det tunge måske være lidt mere gemt. Så på den måde, hvis man er kreativ og gerne vil ud med nogle ting, så skal man prøve at gå nogle andre veje, end hvad man ellers har set. Selv ved det alvorlige ting har vi sat fokus på humor. Det, der var vigtigt for os, det var netop, at vi kunne se hinanden i øjnene og sige til dem, at vi gør det her, fordi vi også synes, det er sjovt, og fordi vi tror på, at det er med til at gøre en forskel. For ellers havde vi simpelthen ikke gjort det. Jeg synes i bund og grund, man skal kigge ind og se, hvad man selv mangler, og så gå i gang med det, fordi der er sikkert 60.000 andre, der også mangler det samme. De ting og de meninger, du selv har, jamen, du føler jo ikke, du kommer ud med dem, fordi der er ingen, der hører dem. Indtil vi begyndte at lægge dem op på Facebook på vores egen side. Så lige pludselig var der rigtig mange, der gerne vil høre, hvad vi har at sige og hvad vi har at dele. Vi var 3 stykker, der sagde noget, til et år efter er vi 60.000, der siger det samme. Vi vil opfordre alle til at bruge deres stemme. Og det er jo ikke kun i forbindelse med valget, om det er et kommunalvalg eller hvad det er. Alle kan bruge deres stemmer, og de sociale medier er et rigtig, rigtig godt sted at kunne give udtryk for sine holdninger og meninger. Så hvis man er uenig med noget, eller enig i noget, giv udtryk for det, for det kan i sidste ende være med til at gøre en stor forskel.